cykelryttere, de elsker at konkurrere. Det gælder også cykelrytterne i Middelfart Cykelklub. Nu har jeg fået lyst til at komme og cykle med her, så kom hen til vores klublokale her i Teglgårdsparken 100, og så finder vi ud af, hvordan vi kan få dig ud at cykle. Uanset om du er ung eller gammel. Vi skal nok hjælpe dig med alt det praktiske. Vi kan hjælpe dig med instruktører. Vi har cykler, vi kan låne ud. I forlængelse af det, Søren lige har sagt, viser jeg lige her vores lånecykel, som vi har fået sponsoreret af Bianchi. Vi har 3 af slagsen, og udover det, så skal I bruge lidt udstyr. I skal bruge en hjelm. Det er obligatorisk. Man kan ikke få lov til at køre uden sådan en her. Den giver jer dejlig sikkerhed. I skal bruge et par sko, hvorpå der bliver spændt nogle klamper ned under, så man kan blive klækket fast i pedalerne. Og når man så har fundet ud af, at det er lige det her, man gerne vil, så er der selvfølgelig nogle stumper og ting og sager, man gerne vil have. Blandt andet cykelbriller, som er rigtig gode til at tage vind og uønskede insekter, man undgår at få i øjnene. Cykelcomputer, nogen som her med integreret pulsmåler, der er meget vigtige, når man træner selv, så man kan følge med i sin træning. Og ikke mindst, når man så skal ud og køre løb, så vil man selvfølgelig have nogle rigtig flotte løbshjul og meget lette. Alt det her, det er sådan noget, man kan gå og kigge langt efter de første stykke tid, fordi at det er ikke lige det, man bruger penge på først. Det er cyklen, der er den vigtigste del af det. Det er cyklen, der er den vigtigste del af det. Så bare kom, og så kan vi kun sige vel mødt her i Middelfart Cykelklub.